Forskellen efter vi monterede DSE fugtmåleren ligger jo i, at jeg uafbrudt kan følge med, når jeg sender folkene rundt omkring. Så er det bare et opkald over telefonen og spørger, hvor ligger vi henne nu, og så har jeg den fugtighedsprocent tilbage. Tidligere der måtte de jo hoppe ud og tage et håndspy og stikke i, og så fik vi det der, så holdt vi jo stille med presseren 5-8 minutter for at få taget de prøver hver gang. Nu der triller de bare. Efter vi har fået monteret fugtighedsmåler, så betyder det, at vi har en jævn tør kvalitet over vores halm. Det giver, at vi har et bedre dækningsbidrag på vores halm, fordi vi ikke skal sidde og spille tid på at finde halmen, og det er rigtig godt i de her frosede tider for landmanden. Efter vi har fået monteret den her måler, så er mine arbejdsdage blevet meget nemmere ved, at jeg kan køre, og jeg skal slet ikke spekulere på, om halmen den er tør nok. Jeg kan bare køre, og jeg kan se på min skærm, at det er en tør, fin halm, jeg kører med. Så kan jeg notere et gennemsnit af, hvad fugtigheden har været. Så har vi det som dokumentation. Tidsmæssigt er det jo lidt svært at definere, men mange gange kan vi i hvert fald køre en time til halvanden længere om aftenen, og så med de 2 maskiner, vi kører med, kan vi jo nemt lave 100 baller ekstra. Det er jo penge i kassen, når vi kan holde det i gang noget længere. Jamen, der ligger jo en hel del i, at vi aldrig sorterer halmen. Vi ved jo præcis, hvor vi ligger hen og stopper, hvis vi kommer for langt op. Tidligere kunne vi måske have en 20, 30, 50 baller i et hæs, at vi var nødt til at rende og måle og sætte til side og få afsat til anden side. I dag der stopper vi, når varen ikke er, som den skal være. Så vi kan sige med god samvittighed, at vi har et hæs, der står der med 16% vand, der er klar til aflevering. Sædvanlig kontaktbaseret fugtmåling sker ved, at der ledes strøm mellem 2 poler. Ved dugfald eller regn dannes der vanddråber på stråoverfladen. Strømmen vil derfor primært løbe i den våde overflade og vise for høje fugtværdier. Mikrobølgerne vandrer på tværs af hele ballen og laver en gennemsnitlig fugtmåling af alt materialet. Dette giver langt mere præcise og repræsentative målinger. Med DSE 4200 kan du forlænge pressetiden op til 1,5 time ved at følge den reelle gradvise fugtstigning efterhånden som duggen falder. Jamen det er jo kun tilfredsstillende for alle, fordi hvis at vi har en kunde, der siger, at de vil godt have presset halmen op til 18%, så kan vi jo få lov at køre indtil det er 18%, og så stopper vi der, og så kan de jo gå ud med deres spy og tjekke os nogle dage efter, og så passer det altså bare.